Freuen. Ja, morgen bin ich. Hier von meiner Höhle, Monkey Chunkies, fast du für die Sven. Sorry, Monkey Chunky, werde ich schon gehen. Hi, alle zusammen. Na, nein, wo war ich eben cool zu singen? Die deine Lieder höre? Må jeg præsentere med min søde veninde her ved siden af mig. Hun hedder Maja, og hende plejer der at blive klappet meget af. Tusind tak alle sammen. I ser altså også søde ud. Er I også aber? Nej, Maja. Det er jo menneskebørn, og de kommer herned til Atlantia fra hele verden over mig. Gør de virkelig? Jeps. Er der nogen fra Sverige? Ja, det er der. Hej på dag og okse dag. Er der også nogen fra Tyskland? Gibt es keine Kinder aus Deutschland her? Ja, ja. Guten heute, Leute. Og hvem er så fra Danmark? Reichen Honeywell. Nej, hvor var der mange. Har du set det, Maja? Og de havde helt rene fingre alle sammen. Det er da klart, for de har jo alle sammen været ude at bade. Har I ikke? Der kan du høre. Har du også været ude at bade, Monkey? Nej. Nej, for jeg kunne ikke finde mine badebukser. Må man bade uden badebukser på? Jeg er inde i stedet. Jeg maler
anden ting, som jeg rigtig godt kan lide. Og kan du gætte, hvad det er? Nej, hvad det? Det er bananer. Bananer, det er det bedste, jeg vil. Men kom så til Lalandia, hvor jeg så er den dag i dag. Bananer, bananer, det er det bedste jeg vil, og derfor er jeg både mægtig og vild. Jeg spiser 500 om dagen i snit, og skulle jeg betale det, så kig jeg for dit. Men at være slank, det er ikke så fedt. Skal jeg nu svømme og bade for at komme til Olympiade? Men hvad så med mine vaner og alle de bananer? Hvad skal jeg gøre? Det er ikke let. Og går jeg på banandiæt? Og skulle jeg betale, så kigger jeg for lidt.